Danske militærpolitifolk holder møde med deres afghanske partnere på et politicheckpoint midt i Gerizk. Militærpolitifolkene er dog ikke alene. De har en sektion sikring og eskortesoldater med. Deres opgave er at passe på de danske mentorer, så de kan arbejde i trygge rammer. Det er jo for vores force protection, for at være sikre på, at vi kan fokusere om mentoring-opgaven og ikke skal sikre os selv. Fordi at det er vores partner, men i den her trussel, der har været med Green on Blue osv. og uncertainty-trussel, så bliver vi nødt til at have nogen, der kan have vores force protection, så vi kan stole 100% på. Og det er så derfor, at, at vi har de her teams, som arbejder sammen omkring den her mentoring-opgave. Det danske kontingent i Helmand råder derfor over omkring 70 soldater, der hovedsageligt bruger deres tid på at sikre de andre, når de er på arbejde. For selvom sikkerheden gradvist er blevet bedre, er der stadig en væsentlig trussel, når man arbejder uden for lejrene. Sikkerhedssituationen er stadigvæk forholdsvis ustabil. Den er blevet bedre, men det kræver stadigvæk, at vi har masser af sikring med, når vi er ude. Så desværre så er det nødvendigt for, at de kan løse deres opgave. Ved den danske kapacitetsopbygningsenhed arbejder danske mentorer hver dag tæt sammen med afghanerne i en afghansk lejr. Under arbejdet er de altid overvåget af en dansk eller amerikansk sikringsenhed. Og det, der går ud på, det er, at over på TMLT'et, der kan vi selvfølgelig ikke gå rundt alene, fordi vi har vurderet en eller anden form for trusselsniveau. Derfor går vi altid to og to sammen derovre, hvor den ene koncentrerer sig om den opgave, vi skal ud og løse, og den anden koncentrerer sig om at passe på personen, hvis der eventuelt skulle ske noget. Og sikringsfolkene beskytter mentorerne mod insiderangreb, også kaldet Green on Blue. Der har dog aldrig været et insiderangreb på det regionale militære træningscenter i Helmand. De fleste af disse angreb i resten af Afghanistan skyldes personlige uoverensstemmelser, afledt af kulturelle misforståelser, og danskerne er godt uddannet i kulturforståelse. Afghanerne gør dog også selv en stor indsats for at sikre mentorernes arbejde. Vi er faktisk rimelig imponeret af chefen derover, Oberst Shavali. Han gør meget ud af, at sikkerheden er i top, fordi han ved godt, at det arbejde, vi laver derover, det er ekstremt vigtigt for fremtiden fra hjem til siden. Sikring og eskortesoldaterne har også en anden opgave. Her kommer en forsyningskonvoj til Camp Price. En sikring eskortesektion har passet på den hele vejen fra Bastion, så den ikke er kørt på improviserede sprængladninger eller blevet angrebet af Taliban. Der er kommet en enkelt threat warning fra 37.9 her omkring, at der skulle være hul i, hul i vejen, inde i siden af vejen i løbet af natten. Før konvojen kørte ud, har sikringskortesoldaterne forberedt sig grundigt på, hvad der kan ske. De skal være helt med på, hvad der foregår i hele operationsområdet. Der er meget koordinering mellem enhederne, altså med transporten, dem vi altid kører med for det meste. Med andre lande, som vi også korrigerer med, britter og amerikanere. Vi holder befalinger for det hele, og rockdriller det alt sammen, så vi er 100 på, hvad alle gør i alle situationer. Hundetegn og ydegård. De danske soldater i Helmand har mange forskellige opgaver. Nogle er altid klar til kampopgaver, andre bruger deres tid på at uddanne afghanerne i øjenhøjde, eller at køre forsyninger mellem de forskellige lejre. Når de gør det, har de altid soldater fra sikringskortesektionerne til at passe på sig.